Jeg hedder Mette Hartlev, og jeg er professor i sundhedsret på Det Juridiske Fakultet i Københavns Universitet, og så er jeg også formand for noget, der hedder National Videnskabsetisk Komité. Sundhedsdata hjælper til med at give os som patienter den bedst mulige behandling, fordi det også bidrager til, at man kan forske og udvikle nye behandlinger til gavn for os som patienter og for samfundet som helhed, og fordi de også bidrager til at skabe et effektivt sundhedsvæsen, hvor vi bruger ressourcerne på den rigtige måde. Vi står faktisk over for en række forskellige udfordringer, og de udfordringer de handler mest om, at vi ikke har set, at sundhedsvæsenet er blevet mere kompleks størrelse, end det har været tidligere, og at den måde, man forsker på i dag, interagerer med behandlingen af patienter på en helt anden måde, end vi har set det tidligere. Derfor står vi med en lovgivning, som på mange måder ikke passer til den virkelighed, der er derude, og som indeholder nogle nye muligheder for patientbehandling, som det er svært at udnytte. Vi skal finde en model for en ny regulering, som sikrer, at vi stadigvæk varetager hensynet til de rettigheder, vi har som patienter, til de hensyn, der er til os som patienter og borgere her i landet, samtidig med, at vi skaber de bedst mulige rammer for, at man kan udføre den her virkelig gode og kvalificerede forskning på baggrund af vores data.